Det er vores plan. Så vores plan er, at vi isolerer os selv indtil klokken er 22. Indtil klokken er 22. Klokken er cirka... Det ved jeg faktisk ikke engang. Ikke, fordi vi må ikke vide det. Og er der nogen, der har telefoner her? Nope. No zero phones. No. Okay, så... nu går vi... det er det final shot of the sun. Final shot of the sun. Penis. I got pretty like a girl, and he got 5 stories to tell. I see both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through pool water, eating like I'm underworld. Had my tattoos in Shibuya, police think I'm of the underworld. 12 treat a nigga like he 12. How you looking up to me and talking down? Can't you see I am the big man? God level, I am the I am. I film it with the drone cam in the pink like Killer Cam. Zoom on that stick, no way. I'm so close, I'm on that kill. Controller on your lower back, yeah, that's the good. Dick roll the eyes back in the skull. Roll in. Okay, sæt i gang. Sæt i gang, ja. Sæt i gang. Hvad hedder den? Du må også gerne slukke lyset derude. Yes. Vi gør det helt sort. Yes. Okay. Så det er nu. Vi er herinde. Vi har 4 kiwier. En halv baguette, halv chokolade og en masse vanddrikkedunke, som vi ikke skal bruge. En femtedel honning. Og virkelig mange peanuts. Skal vi lige lave sådan en human pyramide? Ja. Det var fedt. Det var overhovedet ikke fedt. Hey. Vi har jo ingen idé, hvad vi skal lave. Altså, der er mange ting, men vi kender dem ikke. Vi har aldrig set dem. Men nu laver vi aktiviteter, og det bliver sjovt. Skal vi nok lige bruge det masse på skide på? Pis kan man jo bare i bad. I den der... Så skal vi bare være virkelig gode til at sådan virkelig skylle det godt ud, så det ikke lugter. Det bliver virkelig ulækkert. Tror du, vi kan gasse selv der? Hvad? Ja, vi er nødt til at udlægge et eller andet. En kvarter rødt lys, fordi vi har ikke opdaget før, at den her lampe var gik i stykker. Så ja, jeg filmer. Så rødt lys fuldstændig, altså holy shit, vi går sindssygt. Wow, der er meget lys. 10 minutter. Man skal lige have så det skud is gonna see us from a bad side. Det er sådan et godt stykke tid siden, at vi har filmet sidst. Vi sidder og sådan siger ord lige nu. Og klokken er... Vi ved det ikke. Selve er gang med vand, og jeg tror, hvor lang tid tror du, der er gået? 1 time. 50 minutter. Det er en time, der er nogen, vi allerede har. Jeg siger. Florflækkes. Ja. Nej tak til numse. Det vil jeg ikke sige. Det er heller ikke mig. Nej, jeg bliver så sur. This is Lost freestyle. Vi er out. Det dræber den. Du er sprøjt. Ej, jeg får det på mig. Skal vi bare dræbe den? Ej, prøv at se, der er vand. Jeg tror, det er 3. time eller andet. Ikke, altså, jeg synes Loki, det kunne også bare have været sådan... Lige nu er vi måske bare sådan en halvanden time i. Det er også muligt, føler jeg. Vi er ude af den her baguette. Moser, kiwier, chokolade, løg, honning, vand og peanuts sammen. Og putter det der ind her. Det bliver Mega nice. mega lækkert. Hej.
Det er djævel. Det værste er, at vi keder os så meget. Føler jeg. Hvorfor siger du det her, at vi keder os? Jeg ved ikke, hvad du mener med, at vi keder os. Okay, lad os spørge. Ja, det er fint. Det der smalte chokolade, og vi vendte vores kiwi ind i det. Det er en bid. Nu tager jeg en bid. Man synes, det smager forfærdeligt. Det gør det. Jeg havde det. Åh! Ej! Hvor lang tid tror jeg, der er gået? 4 timer. Jeg kan godt at vide, hvor lang tid der sådan går imellem, at vi siger det der. Ja. Sådan overvejs, det synes bare er sådan 10 minutter siden, jeg sagde det sidst. Det kommer vi aldrig til at få vide. Hvad hvis det står på kameraerne? Fordi må vi sådan... Det gør det. Så skal bare sådan tjekke det en gang. Du starte. Nej, det er det for fuck på det nederen. Det kan være... Den er virkelig sådan en juicy-doozy. Hvad er du? Kirsten Thor. Vandhanen stoppede med at være irriterende og larme, og nu skal jeg høre på Tjalfe, der smasker. Hold kæft. Han spiser et råt løg. Hvem vil I helst tage G6 med? Ja. Hvad er det sådan? And this is... Hvad er det der? Leonard! Tjalfe har brugt den her til sådan at larme fucking meget. Nej, okay, jo, Det er det er alting. virkelig fuck det der. Men det er bare din nose. Det er virkelig fuck det der. Nej, fordi det gør ondt. Det gør ondt. Au. Vi bruger vores sidste kræfter lige nu. Tror du det er det? Er det det? Please. Det er sikkert ud med det fucking lortrum. Jeg føler ikke den der spraydose væk. Tak, Jeffy. Jeg tror, vi har været herinde i 7 timer og 45 minutter. 7 timer og 22 minutter. Men det... Hvorfor fuck er der mennesker? And it's all cash. I got new bags and they all collapse. I rubber band a bunch of $1,000 Delta gift cards. I mean my baby boy, amazing the cash online unknown. I mean my baby boy, blazing the dash, count money at home.